Du blinkede til mig, men hvad betyder det? Var det bare et spil, eller mener du det? Mit hoved går i ring som et gammelt kassettebånd. Du blinkede til mig, og jeg kan ikke slå det fra. Du blinkede til mig, hele klubben blev sløret. Var det kom herover, eller glem hvad du har hørt? Mit hjerte siger ja, men min hjerne tør det ikke. Du blinkede til mig, og nu er alt på spil. Ja, yeah, okay, jeg står bagerst i lokalet, ser dig glide gennem mængden. Du danser som du ved det, alle andre går i spænd. Du sender mig et blink, jeg bliver ramt som et lynedslag. Tænker, er det bare vand, eller mener du det faktisk? Du spiller dum, jeg spiller dum. Lader som jeg ikke